Madame. Si c'est pas mieux aussi dans votre passé. Hop. Quand que tu savais. Allô? Tu m'y en as aussi ce passé là sur pas. Ouais, l'autre moi je t'en hein? De skal også være klar inden for en periode på 10 år. Så længe jeg sidder på den stol, er det det mål, jeg har sat. Lige vi går ikke til. Så vi har meget langt fra. Jeg kan ret tænke sig små grave. I den dag, så vi sagt til, at jeg har små grave. Så er det også på mig, så jeg der fik på deres indlæs på. Nu er der kun syv og sætter. En ting kan jeg sige, det er fandme hårdt at være politiker, hvor alt havler ned over en. Men Lise, og mig efter vi har snakket sammen, de mål vi har sat os, vi har ikke kunnet vide fra det mål. Grunden til, vi ikke har vide fra det mål, det er Grønlands fremtid. Vi tager på spil her. Jeg har en lille gave til de to drenge, der har springt til Grønlands fremtid. Vi kan bjerg, at der må vi så op til på her. Bare nu, ham vil ikke se. Mange kunne lade sjov, der er jo rejst, der er man så her, det kan flere, og vi lader sjov. Kæm, fede kilo, bare nu, der er jo på gang. Vi kæm med til jo, der skal du næste sjov. Nu kan vi slå, men artikler kommer, at vi har vi så op til båden.